Ansigtsmaske for herlig med os. Der er den her, og så er det der pulver, som skal blende sammen, og det her det. Okay, så der står, at vi skal sådan hælde lidt af det der i. Ikke. Okay, vi hælder det der i nu. Okay, vi bruger lige en brugt tandbørste til at røre det sammen. Duften, det er med rose. Vi har gallen, der er fucking mange, der slår op med og sådan noget. Og bare hinanden utro. Helt underligt sådan der, hvad fuck gør de til gallen, når de skal være partner? Vi har også lige trukket til eksamen, fordi Jeg har trukket skriftlig fysikkemi og kristendom. og jeg har trukket biologi skriftlig og tysk skriftlig, og jeg er faktisk virkelig glad for det. Ja. Ej, det føles fucking mærkeligt, Lune. Jeg har ikke læst så meget på pakken, fordi ja. Ej, men det er virkelig sådan, det er virkelig nemt at putte på i forhold til det der for normal og sådan noget. Det dufter lidt af sådan en finstang. Ja, lidt. Nu har vi sådan nogenlunde fået det i ansigtet. Jeg kan mærke, at mit er begyndt at stærkne. Same. Den er jo ved at tørre, og når den er ved at tørre, så bliver den sådan lysrød. Man kan se lidt huller sådan. Okay, den er næsten tør. Alt det her, det er tørt, og så. Jeg har taget et lidt tykkere lag på, så min er ikke lige så tør. Okay, vi har taget den af, men vores hud er virkelig blød lige nu. Ja, og min skin er fucking meget, det kan. Vi vil recommend, og vi tager dem. Ja.